Vi har stillet et spørgsmål, som vi sådan set har kredset om, hvorfor læse. Nu har vi så sat højt på, hvorfor læse højt. Og nu skulle vi jo have løftet sløret for den her læsepadde. Men der kom kulturministeren jo og gjorde, og da hun kom i morgen, så det er faktisk fordi, at der er nogen af os, der har talt om på et tidspunkt, den her bog, da den kom, den kan noget. Det kunne være fedt at give den til alle landets børn, måske bare de femårige. Og der havde vi sådan en lille, hvordan får vi finansieret det? Og det kom jeg til at sige til kulturministeren, kunne det ikke være en fantastisk idé? Jeg ved ikke, om hun tændte på den, men det vil jo vise sig. Carl Kvist Møller, han sidder herovre, og han har siddet og tegnet et stykke tid, fordi han har meget på hjertet, eller hvad hedder det, på hjertet i hånden. Der er mange tegninger i ham, og I kender ham jo de fleste af jer. Vi skal på en fortryllende musisk rejse, og derfor er Nikolaj Busk med til det. Scenen er jeres. Det er blevet meget populært at hylde fællesskabet. Og det er selvfølgelig det er godt. Og vi er fælles i dag og sammen i dag. Det er så meget, at de siger, at vi skal stå sammen om at holde afstand. Det er næsten en grundsten i demokratiet, at vi skal være fælles om ting. Og vi deler ting på nettet. Vores privatliv. Men det er også rigtig vigtigt at kunne være i selskab med sig selv. Og det tror jeg, der er mange børn, der har det svært ved. Fordi de kommer i skole og lærer at modtage en fælles besked. Og de røger de sociale medier igen. Der er jo sagt virkelig mange kloge ord om, hvorfor vi skal læse. Og er I eksperterne jo. Så, men jeg fik jo alligevel spørgsmålet. Så jeg skal jo ikke sige det samme, som I ved i forvejen. Og jeg lærte først at læse, da jeg var 16. Fordi det var i 1970, jeg kom i skole, og mine forældre havde travlt med at ændre samfundet til noget bedre. Min mor var rødstrømpe, og min far, han tegnede og trummede. Og, altså, jeg gør det samme som ham. Og så ville jeg hellere være sammen med dem. Så jeg var med på arbejdspladsen i stedet for. Og jeg endte også med at gå på 5 forskellige skoler. Og det lykkedes mig at skjule det. Og det var først omkring 7. det gjorde for mig, at det jeg ikke kunne læse. Og så skjulte det mig bare mere og mere. Og det var der ikke nogen, der opdagede før 9. Der var jeg faktisk analfabet. Og det var jo ikke så godt. Jeg havde fået mange mundtlige fortællinger. Og jeg havde haft et dejligt liv. Og jeg var skidegod til at slå på trommer. Og jeg var skidegod til at tegne. Og jeg skulle nok klare mig. Men jeg tror, at i 20 år havde jeg mareridt om, at jeg skulle tilbage og sidde i 0. klasse, altså med sådan knæene op over bordkanten. Min farfar, han boede ude i Torbæk og var
fuldmægtig i Kulturministeriet. Nej, det hed det ikke. Det hed Slots og Ejendomsstyrelsen. Og han var rigtig glad for bøger. Han havde sit eget bibliotek i Torbæk. Og han fik bøgerne, yndlingsbøgerne, læderindbundet med hans eget navn på. Så han havde hele Dickens samling. Og han havde væg-til-væg guldtæppe. Og han havde monokle. Og han sad og læste i en stol med sådan noget guld på. Han var sådan lidt angrofil. Han kunne godt lide te også. Og orange marmelade og kiks. Og jeg lå på gulvet og legede på det der guldtæppe, som var rigtig fedt, fordi det havde sådan noget plys, så hvis man tog en legetøjsbil og kørte med den i modsat retning, så lavede de hjulspor ligesom sandet i ørkenen. Og det var faktisk brunt ligesom det her papir. Og så var der alle bøgerne, som jeg ikke kunne læse. Men så kunne jeg bruge dem til noget andet. Jeg kunne bygge garager af. Så de tog det stille og roligt. Der var ikke sådan... Ja, de vidste jo ikke før, jeg var 16, at jeg faktisk ikke kunne læse. Men det er faktisk lidt det, som har taget udgangspunkt i den her historie med Læsepladen Pede. Læsepladen Pede var en bestillingsopgave fra Home Start Family, familiekontakt, som er en organisation, der sætter frivillige bedsteforældre, kunne vi kalde dem, til at hjælpe familier med særlige behov. Og det skal være børn. Der skal være rigtige babyer der. Og så er det primært dem, der er fokus. Men de fandt jo ud af, at de ville lave en kampagne for at læse højt, og gå ind og lave pasta, mens de prøvede at få moren til at læse. Og de fik en særlig aftale med jer om at kunne låne bøgerne i længere tid, og at de ikke skulle betale bøder, hvis ikke de afleverede dem. Og det har fungeret rigtig godt i mange år. Og så ville de gerne have en maskot. Og så tænkte jeg, at læsepadden skulle være en skildpadde. Fordi at den er langsom, og ting tager tid. Omsorg tager tid. Det tager tid at lære at spille guitar. Man er nødt til at øve sig 5 minutter hver dag, hvis man er 10 år. Hvis man er 57 som mig, så skal man øve sig 6 timer om dagen, hvis der skal være resultater. Men skal man lave en historie om, der handler om, at det vigtige er at åbne en bog, så er det jo slutningen, hvor han åbner bogen. Så jeg byggede en historie, som tager tilløb til at åbne en bog, og skaber forhindringer til at åbne bogen. Så han er en slu padde, der helst vil sove længe, men hans mor siger, at han skal afsted. Han skal med de andre dyr, der skal de på biblioteket. Han ved faktisk ikke, hvad biblioteket er. Hvor skulle han også vide det fra? Og han egentlig helt sover, så han kryber ind til sit skjold og sover videre. Da de kommer over på biblioteket, så springer de andre dyr ud og synes, der er virkelig sjovt. De løber ind mellem bøgerne. En pede. Det gider han ikke rigtigt. Det kan godt være, at jeg har overdrevet det lidt og gjort det lidt gammeldags. Jeg har også taget seler på og brunt papir. Det brune papir opstod faktisk, fordi jeg ofte tegner live, som vi gør nu sammen med musik. Og jeg fandt ud af, at den hvide farve, den er ret ubehagelig.
Og det er jo fordi, at den hvide farve, det er jo alle toner på én gang. Så det er bare... Men brun, det er sådan... Og så kan man både arbejde med lys og skygge. Ret hurtigt kan man lave effekter. Peder søvnig. Så der kom over på forlaget, Gutkin, som så gerne ville udgive den i samarbejde med Homestart. Jeg er også brunet over. Homestart synes, det var fantastisk at lave en børnebog med den også. Og så blev det til Gutkin. Så sagde de brun papir. Det har vi aldrig lavet før. Det bliver besværligt. Den der bog, det er faktisk en bog ud fra min farfar. Også den der. Og nu står de nede på min tegnestue sammen med Dickens samling. Men jeg har, jeg har kun læst Oliver Twist. Jeg læser meget langsomt stadigvæk. Pede kan ikke rigtig finde de andre. I bjerge af læderindbundne bøger. Men han kan da godt regne ud, hvad han skal bruge bøger til. Man bygger bare et hus. Da han vågner, er han faktisk blevet væk. Og han tænker, jeg må kravle højt op, for at finde ud af, hvor jeg er. Så han begynder at bestige bjerge af bøger. Men det er svært at klatre med skjold på ryggen. Så han drætter ned. Når jeg har taget Nikolaj Busk med i dag, så er det fordi, at hvordan illustrerer man for sådan en stor flok mennesker det at sidde og læse en bog? Altså, hvordan... Det er jo en ensom ting, man sidder alene med forfatteren. Men der kan musik altså faktisk underbygge det. Og det kan også betyde, at jeg kan tale langsommere. Og i virkeligheden, når folk taler i et foredrag, så taler de jo så hurtigt, at vi faktisk ikke kan nå at fange det. Vi kan godt nå at fange det, men det sidder ikke fast. Det sidder fast, når man taler langsomt. Så der burde være mange flere foredragsholdere, der benytter sig af musik. For så kan man sætte tempoet ned. Men det er også fordi, at det er min chance for at være sammen med Nikolaj. Fordi vi er blevet spurgt, om vi vil lave Pede som koncert ude på DR i Musikariet, som laver børnekoncerter. Og så skrev jeg nogle sangtekster, og så blev de sendt ned til Nikolaj, som bor i Svendborg, og jeg bor på Christianshavn. Og han har små børn, altså så vi ses aldrig. Så tænker jeg, her har vi chancen for lige at prøve noget af. Så det her, det er første gang, vi sidder på en scene sammen. Vi mødtes i toget i går. Og så sad vi på hotelværelse og snakkede om, hvad skal vi gøre? Lad os prøve at improvisere. Så det her, det er en total improvisation. Men han sidder i øjeblikket og komponerer til det her, så han kan jo han prøve nogle ting af. Så I er faktisk midt i en proces nu. En kreativ proces. Det her billede, det er mit yndlingsbillede. Fordi det er så symbolsk, det der med at smide skjoldet. Og det er også det, jeg gerne ville. Jeg ville gerne skabe nogle følelser, man kunne snakke med børnene om. Altså at genkende. Og jeg ville også gerne lave nogle billeder, som vi også som voksne kan bruge. Altså reflektere over, uden at det blev... Ja, så det kunne ramme to planer. Så han tager skjoldet af. Og helt nøgen. Og så kravler han op. For at finde ud af, hvor er jeg egentlig henne. Da han kom op på toppen, kigger han ud over hele biblioteket. Og han når lige at få øje på vennerne, da de går ud af biblioteket, og døren lukker, og lyset bliver slukket. Og han er alene på biblioteket. Han famler sig ned i mørket, og da han kommer ned, så er hans skjold væk. Der er kun hans urtepottehat tilbage. Så han finder en bog. Og finder igennem labyrinten af bøger ud til udgangen. Hvor bibliotekaren Sørme har drukket en hår. Og hvad er det? Et toiletpapir.
Ja. Han tager koppen i stedet for. Altså i virkeligheden mest fordi, at jeg synes, det er sjovt at give ham alt muligt på. Og jeg tror, at børnene synes, nej, nu er han en kop på, det er forkert. Men han kan ikke komme ud. For der er lukket. Han er efterladt på biblioteket. Og hvad gør man så? Man kunne for eksempel spise et æble. Æbler er lækre. Har vi lavet en sang? Det rimer nemlig virkelig dårligt. Æbler er lækre. Og så kan man jo faktisk godt bruge æbler også. Så når jeg lavede den her historie, har jeg virkelig lavet mig et grafisk katalog over, hvor mange ting kan han egentlig bruge som skjold. Kan man sove i et æble? Han kan i hvert fald ikke. Men han har heldigvis han ved, hvad man bruger bøger til. Og specielt om bibliotekaren har en tom plads rødvin. Han vil slippe ud af biblioteket. Han vil kæmpe sig ud med et lukrativ. Men det kan selvfølgelig ikke køre. Så bygger han en båd. Men den sejler ligesom ikke rigtigt. Så bygger han en jetjæger. Men den er tung som bly. Og så er det, han tænker, at jeg bygger et telt. Og det er jo så første gang, han åbner en bog. Han lægger sig ind i den. Og så bliver det magisk. Hov, hvad er det? Den er jo fyldt med farver og billeder. Den er fyldt med dyr, der er ovenikøbet en skildpadde ligesom mig selv. Han bliver grebet. Af fortællingerne, af billederne, først og fremmest. Og det var jo det, vi skulle bruge urtepotten til. Vi skulle fortælle, at fantasiens blomster, det blomstrer. Det er blevet morgen. Og vennerne kommer tilbage. Det var dem, der havde taget skjoldet. De troede bare, han lå og sov. Så de havde bare taget med hjem. Først opdagede, at det var tomt, da de kom hjem. Nu sidder han bare der. Jamen ved du ikke, at man må tage bøgerne med hjem fra biblioteket? Man kan bare låne den. Så låner han alle de bøger, han kan komme i nærheden af. Og tager sig en lille lur. Og da han kommer hjem, læser han med sin mor. Da jeg sad og tegnede den, bogen, så gik jeg ud på boldværket. Jeg har tegnestue ved Christianshavn. Der sad der en sømand, en gammel sømand. Han spillede ikke harmonika, men det passer virkelig godt til. Og så fortalte jeg ham, at jeg vidste faktisk ikke, hvorfor han er sømand, for jeg har ikke set ham sejle ret meget. Jeg kendte ham, siden jeg var lille. Ikke sådan personligt. Så sagde jeg, at jeg var i gang med at lave den her bog. Så sagde han, jamen ved du godt, at bøger, det kan ændre et liv. En bog kan ændre et liv. Jeg var sømand, og der var et meget begrænset bibliotek nede i Kabysen, og jeg læste alle bøgerne, undtagen den der på 600 sider, der handlede om Kierkegaard. Det var ikke Kierkegaard, det handlede om Kierkegaard. Men jeg var nødt til at læse den til sidst, for der var ikke flere bøger. Jeg læste den, jeg fattede ikke en brik. Så læste jeg den en gang til, jeg forstod den stadigvæk ikke. Først tredje gang forstod jeg den, og så gik jeg i land efter 10 år på havet, og tog en uddannelse som skolelærer, fordi nu ville jeg lære alle børn at læse. Og det har jeg brugt resten af mit arbejdsliv på, sagde han. Det er en fin historie.
nu har han købt bogen. Han kan godt lide den. Jeg har taget nogle noter om, hvad skal jeg sige mere. Man skal kunne være i selskab med sig selv. Man skal kunne være i selskab med en bog. Det er det, vi skal lære dem. Bøgerne, de er ikke interaktive, men de er intraaktive. Er det ikke et godt ord? Fordi at vi skal være i stand til at starte den indre film, når vi læser. Vi læser et ord, og så skal det skabe nogle billeder. Eller vi ser nogle billeder, og så skal det skabe nogle ord. Og det er vigtigt. Og det er vigtigt at måske også fortælle børn, at det er det, vi gør. Der er mange, der siger, nu skal vi... Men man læser jo heller ikke TV-avisen, man ser TV-avisen. Billedmediet er virkelig kraftigt. Og det, vi husker, det er billederne fra TV-avisen. Ordene, de kan fremkalde lydkulisser og duft af hukommelse. Fra hukommelsen. Så man behøver på ingen måde have jord i hatten, hvis man ikke kan læse. Men en god bog kan få fantasiens blomster til at springe ud. Det må være resultatet. Og nu vil jeg prøve at spille med Nikolaj. Den har jeg aldrig prøvet. Og det er rigtigt. Første gang vi spillede, så var det lydprøven lige før. Thank you.
Ja. Nikolaj Busk. Ja, vi har 2 minutter. Vi har 2 minutter tilbage. Skal vi så bare lige jamme en til her mere? I får lige en, der varer 2 minutter. Ja. Der er også det derovre, det har du lagt mærke til, ikke? Skal jeg hoppe derovre? Altså, det er Steinway. Altså, okay. Nu har vi rullet det frem. Jeg skal lige slutte af med at sige, at den der koncert den 11. juni ude i DR, det er jo enestående, vi laver én koncert, og de her musikalet betaler. Og der er vi faktisk 20 musikere, når du engang er blevet færdig. Der er både noget big band og noget DR-symfoniorkester og noget kor, der skal være med. Så det bliver kæmpestort, og vi spiller skolekoncerter ugen op til, og så er der én offentlig koncert den 11. juni. Men de er blevet så glade for det, musikalet, at de siger, vi vil også gerne. Musikalet er jo en del af koncerthuset, og ikke en del af DR's mediehus på den måde. De er alene, så de kan ikke reklamere ret. Så derfor kender I dem måske ikke. De kan ikke reklamere så meget, fordi de går ikke sammen med DR. De skal sige som selv. De har en Facebook-side til det. Men de vil faktisk gerne også til Jylland og til Fyn. Så de har sagt, at de gerne vil sende det her show, vi ikke er blevet færdige med, på turné. Og de vil gerne have det på biblioteker.
Og de vil faktisk betale det meste af det største delen af gildet. Så det skal jo være i 43 eller 44. Og hvis man synes, det passer til det bibliotek, så skal man bare skrive til hende der Mette. Så vil hun prøve at koordinere. Jeg tror ikke, hun er klar over, hvor mange der. Men det var hende, der sagde, at vi skulle bare lægge det der skilt på. Så. Carl, der er lige et lille krav, der skal være plads til. Ja, de vil rigtig gerne have det, at det er mange, når vi spiller, fordi det er mange penge. De vil rigtig gerne have 200-300 børn, og det er 0. Første, anden, der er målgruppen. Ja. Det skriver I om. Det er et fantastisk tilbud. Og det var magisk. Carl Kvist Møller og Nikolaj Busk. Ja. Tak for i dag.